Yeah. Nogle gange skal man også lige blære sig lidt, da. Lad os vise, hvordan man gør. Yeah, yeah, yeah. Young lace, baby, bringing it back. Og de kan se, jeg har det godt. Hun er vis som en cash, okay? Two step up, hvor man ligger med dance. Og går i morgen, får du beef. Du er ikke venner på mash.